Oh my god, er I godt klar over, hvad der er kommet på lager igen? I kan nu købe Trier Gaming LED-lamper igen. Prøv lige at se, hvor seje de er. De fås i 16 forskellige farver, og de kan altså købes lige nu. Man skal skynde sig, fordi at, ja, de blev udsolgt ret hurtigt sidst. Det er altså inde på hjemmesiden triergaming.dk, som der står lige herop. Den er øverst nede i beskrivelsen. Så skal jeg på arbejde i dag. Jamen altså, endnu en dag som politibetjent. Og I skal søge glæde jer, fordi jeg kommer til at lave noget vildt i dag. Prøv at se, hvad der er bag ved mig. Bag ved mig, der er min politistation. Og ja, fængsel. Ja, det er faktisk begge dele. Nu skal vi lige gå. Hej Søren. Hej Emil, hvordan går det? Ej, det går nu meget godt. Jeg håber ikke, det går godt for dig, Søren. Hvad? Ej, okay, det var gas, Søren. Jeg håber også, det går godt for dig. Okay, prøv at se her. Og tak. Farlige Bent. Altså, hvis man åbner døren hertil, ikke, så dræber han ingen så hurtigt, som man ikke engang kan opblinke. Ja, okay. Og det er derfor, jeg har vagt Søren her, ikke også? Ikke også, Søren? Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Og ja, det der, det er Mikkels celle, men det kommer jeg tilbage til lige om lidt. Vi skal lige ind og se mit kontor. Okay, vi starter lige fra en anden af, fordi at, Mikkel selv, min plan i dag er, at vi skal have Mikkel i fængsel, og så glæder mig til at se hans reaktion. Okay. Det her, det er efterlyste ting, det er altså folk, der efterlyser nogle forskellige ting. Det her over det, ja, okay, det er min arbejdsting, det kommer vi tilbage til, dem skal vi bruge i dag. Det her, det er så stjålne ting, det er folk, der har fået ting stjålet, og ved I, hvad der er fedt, så beholder jeg dem. Er det ikke fedt? Så vi er stinkende rige ved at være politibetjent. Men vi skal jo lige have vores rigtige tøj på her, ikke? Prøv lige at se her. Er det ikke vildt? Så har vi polititøj på. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg valgte guldsko. Det matcher mit hår. Okay, jeg har samme hårfarve. Så går vi lige herind. Og ja, det er også guld. Det bruger vi til at lave fælder med. Så skal vi have bødebøger til, hvis vi skal lave bøder. Og nå ja, det her, det er Mikkels hund. Jeg tænkte, det er fordi, at der var åbenbart en, der har stjålet Mikkels hund. Og så kom de ind med den her, og så... Ja, jeg ved ikke, skal vi ikke bare starte ud med at dræbe Max egentlig? Kom, Max. Sådan der, bingo bango. Så gør vi bare sådan der. Hvor er Max henne? Han er løbet ud. Okay, så tager vi alle de her ting, fordi dem tænker jeg, vi skal bruge i dag. Og jeg tænker også, at vi måske kan bruge nogle diamanter. Man ved aldrig, hvad man skal med diamanter. Sådan der. TNT, men vi har allerede lidt. Kan man bruge andet her? Nej. Okay. Jamen, Søren, hvis du lige holder skansen her, så kommer jeg tilbage inden længe. Jeg skal på patrulje. Okay, så går vi videre her, fordi der er nemlig en by hernede, som jeg ved, at Mikkel har et hus i. Og, ej, okay, prøv at se det deroppe, det er da ret sejt. Der er bare sådan et hul i et bjerg. Nå, jamen, vi går herned af. Ej, jeg glæder mig sådan til at se. Whoops! Hey, hej med dig. Du skal kigge på mig. Næ. Okay, han går bare. Nå, det var et brud på Emils regler. Au. Nu skal du dø. Au. Så for dalen, Sigurd, eller hvad du hedder. Okay, hvis jeg overhovedet kan ramme sådan der. Nå, vi skal... Oh my god, er det Mikkel, der står derinde? Jeg tror seriøst, det er Mikkel, der står lige derinde. Oh my god, det er det. Det er det, Mikkel står lige derinde. Okay, hvis jeg nu får alle inde i husene ved at gøre sådan her. Altså, hallo? Okay, nu går han ind. Han går ind i huset nu, tror jeg. Går han ind til Mikkel? Hvad laver de to derinde? Okay, jeg tror, jeg ved, hvad jeg gør. Jeg laver seriøst en fælde. Så prøv lige at se her, hvis det er... Okay, nu går de også ind der. Prøv lige at overveje det her. Og så gør jeg sådan der. Og så gør jeg sådan her. Der og der. Og... sætter sådan en der, fordi nu ringer jeg med klokken igen, ikke også? Og prøv lige at se nu. Så kom. Nej! Okay, ved I hvad jeg gør? Jeg blokerer det der af. Ja! Oh my god! Han springer Mikkels hus! Oh my god! Nej! Oh gud, nu bliver han sur. Nu bliver han rigtig sur. Okay. Jeg tænker også lige, vi skal lave noget her. Prøv lige at se her. Vi gør sådan her. Ved I hvad de her, de kan? Ved I, hvad de der, de kan? Hvis jeg lige gør sådan her. Oh my god, jeg sætter fod til det hele. Og nu kan jeg ikke hugge den igen. Nå, ved I hvad? Jeg tror, at vi skal prøve at lokke Mikkel hen til... Hey, du der! Du skal lige have en bøde, bare fordi, at det synes jeg... Hvad? Bøde? 1000 milliarder kroner.
kroner Ej, hvad? Betales i dag. Hallo? Til Emil. Stop. Værsgo du, så har du en bøde. Den gider jeg ikke at betale, det glemmer du. Jamen det mener jeg. Nej, det gider jeg ikke. Okay, hvad kan vi ellers lave? Jeg tænker, vi skal lokke Mikkel herhen. Okay. Skal vi lave noget sygt? Vi laver fælder foran alle huse. Prøv at se her. Så gør vi sådan der og sådan der. Det var en fælde. Så sætter vi også lige en fælde herovre foran det hus her, ikke også? Sådan der. Hov. Sådan der og sådan der. Det var en anden fælde. Prøv at se der nu. Kom her, lille ven. Så alle sammen ind i jeres huse. Oh my god. Oh my god, lille mand. Nej. Nå. Okay, han var heldig. Han var rigtig heldig. Okay, jeg tænker lige, at vi skal prøve at lokke Mikkel herhen. Så hvis jeg smider nogle diamanter derned, så tror jeg seriøst, at han kommer over til fængslet. Og så kommer han ligesom ind i cellen. Okay, vi smider en der også. Oh my god, det her det bliver spændende. Og så en over på den anden side af vandet her, så han ved, at han skal over vandet. Okay, han kommer. Oh my god, så i det. Okay, så gør vi sådan her. Så gør vi sådan her. Oh my god. Vi har 3 diamanter tilbage. 1. Og 2. Og 3. Sådan der. Oh my god. Så skynder jeg mig herind. Sådan der. Okay, så står jeg her og venter. Altså, er han der snart, eller hvad sker der? Søren, ved du, om der er en, der hedder Mikkel, der er kommet herind? Ja, han er kommet ind. Hvad? Okay. Oh my god. Han står med diamanten i hånden. Okay. Så er Mikkel i fængsel. Oh my god. Ej, jeg er seriøst en dårlig politibetjent. Altså, hvad sker der lige? Hov, kan jeg ramme ham her derfra? Wax. Hvorfor gider han ikke at skyde? Ej, jeg vil lige sige noget som politibetjent til jer, der ser med. Jeg kommer simpelthen til at anholde jer, ikke også? Hvis det er, at I ikke joiner min nye Minecraft-server. Jeg har åbnet en ny server inde på Minecraft. En normal prison-server. Så nu er der både skole-prison og normal prison. Så, ej, det er gas, at jeg vil anholde jer. Det passer ikke, det kan jeg ikke. Men jeg vil bare blive så glad, hvis I vil join serveren og spille sammen med mig. Jeg spiller også derinde. IP'en er... lige på skærmen, det er minecraft.dk. Den er også nede i beskrivelsen. Skynd dig at komme ind på serveren og spille sammen med mig og jeres venner. Woohoo! Hvis du sidder og keder dig og tænker, jeg kunne da godt lige se endnu en video fra Emil, jamen så vil jeg da anbefale, at du klikker lige her, fordi lige der kan du altså se en ny video, som mig og Judix har lavet i virkeligheden, hvor vi tjekker et forladt hotel ud. Klik lige på skærmen og se videoen, den er mega spændende.